Jakob Haugaard er søn af Åge og hans sine Katrine Haugaard. Hans bror, Jan Haugaard, er uddannet arkitekt og har været vært, tilrettelægger og instruktør på Fakta-programmer for TV2 og DR. Heriblandt Faktisk og Viden om. Haugaard er gift med Ilse Vilmo. Sammen havde de sønnen Nikolaj. Han døde i 2008 i en alder af 38 år som følge af muskelsvind.